Dit tag er husets vigtigste beskyttelse. Det holder regn, sne og storm ude og varmen inde, men ofte opdager man først skader, når de allerede har udviklet sig til dyre reparationer. Løse tagsten og slidte inddækninger eller begyndende utætheder kan føre til fugtskader, rød og i værste fald skimmelsvamp. Med et professionelt tagtjek for Just Tagteknik får du en grundig gennemgang af taget, fra tagsten til tagrender og inddækninger. Vi vurderer skaderne og rådgiver dig om, hvad der bør udbedres, så du kan forebygge problemer, forlænge tagets levetid og undgå ubehagelige overraskelser. Book et gratis tagtjek i dag og få tryghed næste gang det regner. Dit tag er husets vigtigste beskyttelse. Det holder regn, sne og storm ude og varmen inde, men ofte opdager man først skader, når de allerede har udviklet sig til dyre reparationer. Løse tagsten og slidte inddækninger eller begyndende utætheder kan føre til fugtskader, rød og i værste fald skimmelsvamp. Med et professionelt tagtjek for Just Tagteknik får du en grundig gennemgang af taget, fra tagsten til tagrender og inddækninger. Vi vurderer skaderne og rådgiver dig om, hvad der bør udbedres, så du kan forebygge problemer, forlænge tagets levetid og undgå ubehagelige overraskelser. Book et gratis tagtjek i dag og få tryghed næste gang det regner.